Kappel er en by på størrelse med Ribe. Den ligger i Angeln på nordsiden af Slien og er forbundet med en anden halvø, der hedder Stans på dansk. Der går en klapbro over til den halvø. Schwanzen hedder halvøen på tysk. Og Kappel, det er et rigtig godt sted at tage til, hvis man kan lide fisk, hvis man er lystsejler, eller man bare kan lide noget rigtig godt fjordmiljø, eller hvis man er jernbanefreak. Åle- og fiskerøgeriet Føe er en af de større attraktioner her i Kappel. Man ser røgeriets tre skorsten fra, ja, snart sagt alle vinkler her i den indre by. Røgeriet, det har været i familien Føes besiddelse siden 1911. Og i dag, der bliver der røget ål, makrel, laks, ørred og brisling herinde. Og så kan man jo sætte sig på terrassen og nyde noget fisk og få en kold øl. Kappel har en interessant seværdighed, som der ikke findes ret mange af andre steder i Europa. Det er silehegnen herude bag mig, herude i fjorden. Det er pæle, der er banket ned i fjordens bund, og som så er forbundet med flethegn. Og de flethegn, de danner nogle små lommer, hvor sil de så ledes ind i, når tidevandet det kommer på den rigtige måde. Sil er der selvfølgelig stadigvæk meget af i byen, og byens store fortid som fiskerby markeres også stadigvæk med den årlige byfest Kappeln og Heringstakke. Sildagene her i Kappel, og her kores hvert år en sildedronning eller en sildekonge, og vedkommende skal simpelthen gætte, hvor mange pund sild der er i en stor sæk eller en stor pose, og den der kommer nærmest på, har så vundet. For 100-150 år siden, der var Kappel stor eksportør af sild til markederne længere sydpå i Tyskland. Og sildene, de blev transporteret afsted med tog her fra Kappel. Der går en jernbane mellem Kappel og Sønderbrarup, som i mellemtiden er nedlagt for persontrafik. Om sommeren, der er der dog veterantog her på strækningen. De bliver kørt af Angeln og Dampfeisenbahn, og de ligger og kører i pendulfart mellem Kappel og Sønderbrarup. Det er dog ikke altid, at der kører damptog her på strækningen. Der kører også dieseltog, som i dag. Men lige meget hvad, det er altid sjovt at tage afsted, hvad enten det er damp eller diesel. Kappel har en flot hollandsk mølle, der stammer tilbage fra 1888. Den blev brugt både som savværk, og der blev også malet korn her i møllen. Og den fungerede helt frem til 1960'erne, og i 1970'erne blev den så overtaget af kommunen og omdannet til et museum. Amanda hedder møllen, og Amanda, det er den højeste hollandske mølle i hele Sydslesvig. I dag der har man et rigtig fint vy op fra galleriet ud over det omkringliggende landskab og Kappelby og Slien og mange af de steder, man så kunne tage rundt og besøge her i det nærliggende område. God fornøjelse!